Hvad betyder det for dig at være en del af processen her hen mod Aarhus Universitets Campus 2.0? Det at være en del af den her proces som studerende særligt, det er, at mange af de ting, som vi ser, der fungerer rigtig godt ude i de lokale studiemiljøer, det bliver taget med ind til overvejelse om, hvordan vi skal bygge vores fremtidige campus, så vi virkelig får noget, der ikke bare er godt og velfungerer, men virkelig får noget, der bare altså, spiller max og skaber god kontakt mellem studerende og forskere og studerende imellem. Det har i hvert fald virkelig, virkelig stor betydning for mig, at det kommer til at ske. Ja, hvad betyder det for dig at være en del af den her proces hen mod Campus 2.0 på Aarhus Universitet? Det betyder rigtig meget. Altså, nu kommer jeg fra Aarhus Kommune, og vi kommer til at være en del af selve planlægningen for området, så derfor så er det både vigtigt, altså det er rigtig vigtigt for os også at være en del af det, for ligesom at finde ud af, hvad byen har og får og kan spille ind med her. Tusind tak for det. Det er jo. Ja, hvad betyder det for dig at være en del af processen her hen mod Campus 2.0 på Aarhus Universitet? Det er ekstremt interessant, fordi Aarhus Universitet har den unikke rolle, altså både blandt universiteter i Danmark, men også internationalt, at de er i udviklingsmode, de tænker strategisk, de tænker helhedsorienteret, og de tænker egentlig i blandede funktioner og nye organisationsformer.